Jo, alle sammen, der har man her i dag, så den 2. december, og i dag, så kommer jeg til at lave en fail attempt til at, lave nogle pomfritter. Fordi at normalt, så plejer man at lave pomfritter i ovnen jo, så tænkte jeg, hvorfor ikke prøve at lave det på pladen, fordi, eller på panden hedder det. Fordi at nu havde jeg allerede lavet mad i forvejen på den pande der. Men jeg kom til at sætte den op på 4, i stedet for, så det kommer til at blive lidt for sorte. Og man skal ligesom lade den langsomt blive mere og mere varmere. Og det gjorde den ikke, så bare husk til næste gang. Det er meget nemmere at lave på panden faktisk, fordi at der er mere styr på det, og man kan se, der ikke er så meget igen. Og jeg har fået mad, så det var en forsøg, jeg vil lave. Og så ved jeg det til næste gang, og forhåbentlig ved I også det til næste gang. Så, det næste det er, november er over nu, mustache måneden. Det er over nu, og faktisk så har jeg lavet en Twitter-post omkring en selfie-post-konkurrence, der var, hvor man skulle ligesom se gangster sådan totalt sej ud, og så lægge det ud på Twitter, og så var det, at det bedste mustache og bedste pose og sådan noget der, det er nødt af den vand. Og jeg tænkte på, det ville være fedt, hvis I kunne tjekke den ud eller retweet den, hvis det ville det. Der kommer link ned i beskrivelsen til, til min Twitter-kanal, ellers så er det bare Monikiki, hvis vi søger efter det. Ellers så håber jeg håber, I også har deltaget i november måned. Så ja, det var en god måned. Og jeg var faktisk syg her i sidste uge, så det var ikke så godt, fordi ja, det var der også derfor, jeg ikke lavede så mange videoer. Jeg har også været syg i sidste uge, og jeg forhåbentlig er godt ovenpå det endnu. Så det næste ting, jeg tænkte på, det var at lave den der, hvordan man bliver bedre studerende video der på engelsk. Fordi at jeg tænkte på at måske at gøre det lidt mere internationalt, om den her kanalskole skal være international. Fordi at de her videoer, jeg laver, det kommer faktisk til at være rimelig behjælpelige og forhåbentlig informative for folk, som gerne vil lære. Lære at vide, hvordan man bliver studerende i Danmark for eksempel, eller hvordan det er at være studerende i Danmark. Men det er jo, jeg er jo ikke udlænding, jeg kan jo ikke se det fra min synspunkt, jeg kan jo bare se det fra min egen synspunkt af. Og men i hvert fald derfor, så vil jeg også gerne have jeres mening omkring det. Skulle jeg lave en eller skal jeg fortsætte med at lave danske videoer, eller skal jeg fortsætte med, eller skal jeg prøve at lave engelske videoer? På den måde, så bliver jeg faktisk også bedre til at kommunikere på engelsk måske. Jeg kommer til at snakke meget omkring det, eller snakke meget engelsk, så det kommer i hvert fald til at ligesom hænge på mig på den måde, og det er jo godt på den måde. Men i hvert fald, skulle man lave en studenternes, eller hvordan man bliver bedre studerende på engelsk, eller skulle man bare fortsætte at lave på dansk, fordi det regnede med, at det ville være behjælpeligt for alle faktisk, fordi at alle vil på et eller andet tidspunkt have problemer med at lære nogle forskellige ting, og det er også det, der er meningen med min video. At jeg gerne vil sørge for, at folk de får en fed bedre forståelse af, hvordan de lærer, og hvordan de forstår bedre. Så ja. Det kan jeg skrive i kommentarsektionen, hvis det vil det. Men jeg vil i hvert fald tænke over det indtil videre. Ellers. Så har vi bare lavet lidt projekt. Fordi at lige nu så står vi lidt fast i omkring, at det er lidt svært at finde ud af, hvornår og hvor meget den skridt personen tager til højre og venstre, hvor meget det egentlig er, og ligesom at måle det, det er meget svært for os. Fordi at man står med mobilen her, og så er det, at man skal prøve ligesom at finde ud af, hvor meget man ligesom rykker sig på den her måde. Så det er svært for os lige nu, ellers så går det fint nok. Så jeg håber, at I kunne lide den her video i hvert fald også. Vi ses til næste gang. Peace!